ringetone til vores iPhone. Starter med at åbne iTunes, som jeg har her, og så vælger vi den sang, vi gerne vil bruge. I det her tilfælde vil jeg gerne bruge Best of You med Foo Fighters. Højreklikker, og så trykker vi på Vis info. Går vi op og vælger den, der hedder valg. Så kan vi se, at der er et starttidspunkt og et sluttidspunkt for, hvornår sangen skal starte og slutte. Vi markerer sluttidspunktet og ændrer det til 40 sekunder. Det er meget vigtigt, at sangen ikke er længere end 40 sekunder, for så kan den ikke bruges til ringetone. Trykker på OK, og så højreklikker vi en gang til, og vælger opret AC-version. Nu ser jeg, at der bliver oprettet en lille version nedenunder, som fylder de her 40 sekunder. Sådan der. Og vi kan se her, at den kun fylder 40 sekunder. Så det er perfekt, så trækker vi lige den ud på skrivebordet. Eller hvad? Nej. Sådan der. Og højreklikker igen. Trykker på Vis info. Og så tager vi lige at ændre i navnet fra M4A til M4R. Altså fra audio til ringtone. Trykker på enter. Og så vælger vi brug M4R. Lukker vi den ned igen. Og trækker den nye ind heroppe. Ind i iTunes. Og vi kan nu se, at den ligger inde under toner. Det næste vi skal gøre, det er at vælge vores iPhone. Jeg har tilsat min her. Og så vælger vi toner. Oppe i topmenuen her. Synkronisere toner. Og hvis man har mange, og man ikke gider have dem alle sammen over, så kan man vælge. Gør vi her. Og så trykker man simpelthen bare på anvend. Nu er det her ikke lige mit bibliotek, så jeg vælger lige at trykke annullere her. Men ellers er det bare at trykke på anvend, og så skulle den gerne gå i gang med at synkronisere. Det var sådan set det. Så er det bare at vælge på sin iPhone, indstillinger, lyde og ringetoner, og så vælge den nye tone. Håber I kan bruge guiden. Hej hej.